Kammerskolen er skolen med et godt og trygt miljø. Du føler dig velkommen, og vi vil også byde dine forældre velkommen og vise, at vi ønsker et tæt og et godt samarbejde. Du lærer at arbejde med andre, og du lærer om tolerance og gensidig respekt over for dem, du er sammen med, hvor I støtter hinanden og lærer hinanden. Du indgår i en kreativ proces, hvor du hele tiden kommer til at udfordre dig selv. Du lærer at forholde dig til relevante problemstillinger, så du selv kan løse komplekse opgaver. Du bliver udfordret på dit sprog, når du arbejder med sproglig udvikling i den daglige undervisning. Og i de forskellige sammenhæng, hvor du viser, at du mestrer sproget. Du får viden gennem leg og forsøg, og du lærer at finde løsninger på indviklede problemer. Vi stimulerer din nysgerrighed og får dig til at eksperimentere, så du kan løse komplekse opgaver. Du lærer om ny teknologi, som forbereder dig til et fremtidigt liv med udfordringer og løsninger, som du selv skal kunne finde frem til. Du bliver nysgerrig, og du får mod på mere, når du er tæt på virkeligheden. Og du tager gøre ting, som du aldrig havde drømt om, at du kunne. Du har gode fysiske rammer, hvor du kan bevæge dig, både i timerne og i pauserne, og hvor du kan hygge dig sammen med en, du godt vil være sammen med. Vi har en høj faglighed, og vi er fremtidens skole. Du er i centrum. Vi giver dig en god ballast, et godt afsæt, og vi gør dig klar, så du lærer dig selv og dine muligheder at kende, så du kan nå dine drømme.